Hej og velkommen til den her video. Den her video er præsenteret og betalt af Matas, og det er den, fordi at jeg i dag tester Matas helt nye placerserie, som er lavet specielt til ung hud. Jeg har testet produkterne og afprøvede dem blandt andet i går, hvor jeg var ude og holde sådan en ægte sommerdag med picnic og solslægning og alt muligt. Og i går der havde jeg særlig fokus på tre produkter, som jeg med det samme, da jeg læste om dem, tænkte, at det var bare lige noget for mig. Der var sådan en Stay Fresh Facial Mist, som man sprøjter på i løbet af dagen, og som man også kan bruge som en tonic sådan til at rense huden af med. Så er der sådan en gel, som hedder No Shine Oil Free Gel, hvor der ikke er noget olie i, som skal sørge for, at man ikke skinner så meget i huden, og huden ikke ser så fedt ud. Jeg er sådan en, jeg har nemlig rigtig meget tendens til, at sådan lige her i min pande og på min næse, der ligner det bare, at jeg sådan lige har duppet det i en klat vaseline nogle gange, særligt om sommeren. Så den tiltalte mig helt vildt meget. Og så prøvede jeg også et andet produkt, som hedder Perfect Tinted Moisturizer, som er en ansigtscreme eller en dagcreme, men som har en lille smule tint i sig, altså en lille smule farve, så det er ikke det samme som en BB-cream, men det minder ret meget om en BB-cream. I det, at det både er creme og en slags meget tynd foundation i et, og det kan jeg rigtig godt lide, igen særligt om sommeren, fordi man vil måske ikke have dækket huden sådan helt plastret til, men man vil gerne bare lige have lidt, så man ikke lige har rødmen her på kinderne, som er det, som jeg for eksempel har. Ydermere så er en af årsagerne til, at jeg sagde ja til at være med i den her kampagne, det er fordi, at de her produkter, de er rigtig, rigtig fede, fordi de også er ret miljøvenlige. Der er ikke nogen parfumer eller parabener i, og det er rigtig godt for din hud. Den indeholder heller ikke mikroplast eller ftalater, og det er også godt for din hud og også godt for miljøet, fordi det er noget af det, der har været problemer med de her mikroplast, som findes i for eksempel facial scrubs osv. Og der er også en ansigtsscrub med i den her serie, men den indeholder ikke mikroplast. Og det synes jeg jo er mega, mega fedt. Hele den her kollektion af produkter er i øvrigt også rimelig budgetvenlig, fordi den netop er lavet til os mellem 18 og 30, som formentlig er studerende, og derfor har man ikke råd til at gå ud og give måske 400 kroner for en lille bitte serum, men man kan godt bruge 100 kroner på noget, der så holder i 3 måneder. Og alle de produkter her bag mig, de koster mellem 50 og 120 kroner, tror jeg, er det dyreste, og så er det altså også for sådan en ordentlig stor beholder med rigtig meget produkt i. I går der var jeg ude og teste dem, og jeg filmede en lille sådan sommeragtig video, fordi at jeg tænkte, det kunne være lidt hyggeligt bare for jer at se sådan nogle billeder og sådan noget lidt hyggeligt visuelt for at komme i sommerstemning. Så dem vil jeg bare vise jer nu. Som jeg brugte i den her video. Det var altså de her tre,
Og særligt så synes jeg, at den her facial mist, den var virkelig, virkelig dejlig. Det føles altid lidt underligt, når man skal sådan, man står der med lukkede øjne og sprøjter og sådan, men det er virkelig, virkelig dejligt, og man kan nærmest se på ens hud, fordi når jeg har det rigtig varmt om sommeren, og jeg sveder og sådan noget, så bliver jeg sådan, min hud bliver rød, fordi ja, det er sådan, min krop reagerer på varme. Og det er nærmest som om, den bliver hævet og bare sådan helt sådan, ligner sådan en hissigprop. Og der er sådan noget som en facial mist et par gange om dagen, når man er ude. Det er virkelig, virkelig rart, og det, ja, det føler sådan, at hele mit ansigt bare bliver mere afslappet og mere friskt at se på. Den her Perfect Tinted Moisturizer, den var jeg faktisk også ret glad for, fordi den gav et rigtig pænt dække. Det er ikke altid, synes jeg, med de her cremer, som har en lille smule tint i, at det ser ordentligt pænt ud. Jeg har også prøvet nogle produkter, hvor så skinner ens hud rigtig, rigtig meget af en eller anden årsag, at det bliver meget sådan, du gør sådan her med en finger, og så tør du det bare af. Men det her, det gjorde netop det, jeg godt kan lide. Det blev meget som sådan en creme, der sugede sig nærmest ind i huden, og så efterlod alligevel lige lidt farve på kinderne, hvor det ikke var på den her måde, hvor man bare kunne gøre sådan her, og så var der sådan en ordentlig klat foundation. Jeg synes, det ser meget naturligt ud. Den her No Shine All Free Gel. Jeg skal lige teste den lidt mere, men umiddelbart synes jeg, den virkede ret godt. Jeg synes i hvert fald ikke, jeg havde det her oppe i panden, hvor jeg skinner rigtig meget, som jeg nogle gange har haft tendens til. Særligt de her tre produkter, synes jeg, virker rigtig godt til min hud, men der er jo som sagt 11 forskellige at vælge fra, og man skal jo gå ind og så læse lidt om de her forskellige ting og se, hvad er det, der passer til mig. Det kan også være, at man ikke behøver sådan tre produkter for at have en hudrutine eller alle 11, men man bare leder efter en scrub, som lige præcis passer til nogen med den slags hud, som du sidder med. Det var det for den her gang. Giv meget gerne videoen et like, hvis du kunne lide den, og ellers så ses vi bare igen inden alt for længe. Hej hej!